Min primære mærkesag er en grøn by for gode liv, fordi det er nødvendigt for klimaet og fordi det er nødvendigt for livskvalitet i byen. Og helt konkret så vil jeg gerne være med til at skabe grønne byrum, som den jeg står i, Amagerfælled. Jeg vil gerne være med til at sikre en bilfri indre by og skabe mere plads og rum til cyklister og gående. Og 3, så vil jeg gerne være med til at sikre en bæredygtig lokal råvarestrategi, som er til gavn for hele byen. Mærkesag nummer 2 handler om, at København skal være en by for alle. København udvikler sig i en uheldig retning. Det bliver dyrere og dyrere at bo i byen, og det skal vi gøre noget ved. Jeg står her på hjørnet af Havnegade, hvor kvadratmeterprisen er 66.000 kroner. Det er ikke fair. Så jeg vil i stedet for bygge flere almene og billige boliger. Jeg vil være med til at bekæmpe kunstige lejestigninger, og jeg vil eksperimentere med alternative boformer. København skal være en by for alle. Min mærkesag nummer 3 er, at København skal være en familievenlig og en legende by. Og helt konkret, så vil jeg gerne arbejde for bedre normeringer i vores vuggestuer og vores børnehaver. 2, jeg vil gerne have mere fokus på kropstræning og mindfulness i folkeskolen. Og 3, jeg vil gerne have flere legepladser i byen. Mærkesag nummer 4 er, at København skal være en eksperimenterende by, som summer af kreativitet. 1, så vil jeg gerne legalisere hash. 2, jeg vil gerne invitere borgerne ind, så de kan være med til at træffe nogle økonomiske beslutninger for København. Og 3, jeg vil gerne invitere iværksættere fra hele verden til København, hvor de kan folde deres talent ud. Min mærkesag nummer 5 handler om, at København skal være en kunstnerisk by. Og helt konkret så vil jeg gerne arbejde for, at vi får kunst og kultur ind i folkeskolen. Og 2, jeg vil gerne skabe endnu bedre rammer for kulturelle iværksættere. Og 3, så vil jeg gerne have, at kunsten og kulturen spiller en afgørende rolle, når vi udvikler politik, og invitere kunsten og kulturen ind på Rådhuset i København.